Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Gemeinderate. Jeg har lige nu taget vores Fendt 724, tror jeg den hedder, og er på vej over til forhandleren for at få den solgt. Fordi vi skal have købt vores nye traktor. Og ikke fordi at vi egentlig har brug for at komme af med den her, men fordi at vi skal prøve at købe en traktor, som jeg aldrig har haft før. Den er lidt dyrere end den her, men det er heller ikke lige fordi at det er pengene vi står og mangler. Ja, jeg undrer mig lige over igen, hvorfor jeg skulle slå mit blinklys fra. Jeg skal lige have fundet et sted at sælge den her. Det er nok helt heromme bagved. Ja. Sådan. Der stod faktisk også, den krævede service. Det kan jeg så ikke forstå, at man kun har kørt 0,3 timer. Så er hastigheden også, og den er til at følge med til. Selv for mig. Vi skal ikke reparere. Nå. Jeg vil faktisk gerne sælge den. Hvorfor kunne vi ikke det der? Er det fordi jeg holder for langt fremme? Det er det nok ikke. Nu prøver jeg lige uden at... Nej. Vi kan simpelthen ikke få lov at sælge den. Skal vi prøve at reparere den så? Og se om det hjælper. Og det er jo heller ikke ret dyrt. Så kan vi sælge den. Så fik vi faktisk også lige 13.000 mere for den. Det var fedt. Ha! Snydt! Nå. Måske ikke snyde forhandleren. Det kan være, at han snyder mig, når jeg skal ind og købe den nye store traktor. Og grunden til, at jeg valgte den traktor her, det er egentlig dels fordi, at vi aldrig har haft sådan en før. Og dels fordi, at jorden hernede i Rade, Gemeinde Rade, ligger nede ved Rendsburg, er meget blød og læret. Så derfor, alt hvad vi køber, det skal der stort set white tires på, ellers så skal vi have tracks. Og det skal vi selvfølgelig prøve at have. Så nu skal vi prøve at købe en traktor med lavfødder. Det har vi aldrig prøvet at have før, så det har vi nu. Og den står der, og den er bare lækker. Det var en John Deere 8 med, jeg ved faktisk ikke engang, hvor mange heste den har. Det er noget, det glemte jeg lige at alt om at kigge efter. Og så kommer rattet. Vi kan lige gå ind og kigge med det samme. Det kan vi nok gøre hernede i garage, så kan vi lige finde den her anden sted. Den var der. Den har 420. Det var måske også lige rigeligt. Men pyt nu af med det. Vi skal... se om vi kan få sat en medarbejder i gang med at pløje i dag. Og det kan han jo lige passe en få vores nye John Deere til. En anden grund til at jeg vil have en John Deere på det her map, det er fordi at nede i Tyskland, der er de mest solgte traktorer faktisk lige netop ikke John Deere. Det er fint. Så ham der har lavet mappet, han har faktisk vidst en hel del hvad han har snakket om, når han har lagt tre Fendt ind som starttraktor. Og i top 6 over mest solgte traktorer i Tyskland, der ligger Fendt faktisk på de 5 af pladserne. Og så synes jeg lige, at jeg kan huske, der kom en Deutz ind imellem, og så er der solgt en del John Deere, og så er der solgt en JCB Fast Track. Så det er også grunden til, at vi skulle have den. Og den har vi så heller aldrig haft før, så det passer mig ganske, ganske udmærket. Så det map her, det passer mig faktisk rigtig fint indtil nu. Og nu 420 heste til en plov, der kun har 6 fuger. Det er måske lidt i overkanten. Men nu prøver vi det. Og den skulle gerne kunne åbne dørene. Sådan der. Så hopper vi lige ud. Prøver vi at spænde en plov på. Det kunne den sådan set også godt finde ud af. Så må vi se om vi kan få en hæve der. Det kunne vi der. Man kunne købe den her traktor enten med hydraulik eller frontvægte foran. Så der var ikke så meget man kunne købe ekstra til den, men lidt var der da. Nu kører vi over og prøver at se om vi kan få den her plov sat i jord herover, hvor vi kørte møg ud i går. Og det er også en af de ting, som vi egentlig gerne skulle i dag køre møg ud. Så det får vi da prøvet. Og det er egentlig fordi, at vi har masser af møg. Og da jeg lige startede mappet og kiggede ind i stallen, der lå der bare
11 skovlefugle. Igen. Og det kan jeg så slet ikke forstå. Men det gjorde der. Så må ikke, hvis vi får kredet af banen op for en medarbejder, at han så har en eller anden rigtig god chance for at kunne hitte ud af at pløje den mark her. Det er jo altid spændende, når man starter et nyt map. Ej, det var måske heller ikke så stor om forhold. Når man starter et nyt map og ikke har prøvet at køre med workers medarbejder, så er det altid spændende, hvordan de klarer det til at starte med. Men nu prøver vi at sænke den der, så må vi se, om vi kan trække den. Det kunne vi sagtens. Og nu er jeg nok nødt til at dreje lidt mere, end hvad godt er for en plov. Men ellers så kan jeg jo hæve den og sænke den. Du ved jo mange gange, inden jeg er færdig. Men her er jeg nok lige nødt til at hæve den og så bakke lidt. Sådan. Det er bare en monster fed traktor, det her. Der. Og nu burde jeg faktisk egentlig dreje hele vejen opad der, men ikke hvis jeg lige flader det lidt ud og kører lige over her, at han så lige netop ikke fræser ind i de der flotte, flotte birketræer. Det håber jeg ikke, han gør. Og så er jeg ligesom nødt til at kridte hele vejen op for ham. Så kører vi op i den anden ende. Den plov, den ser faktisk egentlig stor ud i forhold til den traktor her, for der, traktoren er faktisk ikke så stor at kigge på, som man skulle tro, med 400 eller et eller andet heste. Nu er jeg nok nødt til lige at vende ploven, for nu kører jeg jo den anden vej, for ellers så lægger jeg jo fugerne forskelligt fra ende til ende. Det var simpelthen dumt. Det var ikke sådan, jeg skulle. Det var sådan der. Den skulle ikke gerne lige... Sådan, så fik jeg den vendt. Det er faktisk meget rart, at man lige kan vende den, og det er rent faktisk en vendeplov. Så sætter vi den her. Og så ejer jeg ikke den mark der. Det er jeg egentlig godt klar over. Men det kunne vi jo komme til. Jeg tror faktisk, at vi skal have fat i to marker mere. Som vi skal se, om vi kan komme til at eje. Jeg ved bare ikke... Jo, jeg har en idé om, hvad det skal være. Men jeg er ikke helt sikker på, om det skal være... Jeg har to marker at vælge. Jeg har fire marker at vælge med. Og det er egentlig placeringen af dem, som jeg egentlig gerne lige vil have nogle inputs fra jer af. Og det er jo nede i kommentaren. Det kan være, at jeg lige laver en afstemning på det. Men det kan vi lige gå ind og se det med det samme. Og det gør vi egentlig nemmest. Vi lærer at gøre sådan der. Vi har gården her. Vi ejer mark nummer 6, og vi ejer mark nummer 11. Den ligger helt hernede. Der. Så kunne jeg enten vælge at købe mark nummer 43. Det er ikke en græsmark, selvom det ligner det her på kortet. Mark nummer 43 og mark nummer 1, som ligger lige rundt om gården. Det vil være rigtig praktisk, så der ikke er så meget kørende på vejene. Men hvis det ikke skal være de to marker, så vil jeg faktisk gerne købe en mark nummer 27 og nummer 38. Så skal jeg købe mark nummer 1 og mark nummer 43. De to der, eller skal jeg købe nummer 27 og nummer 38, så vi har en lille smule kørsel på vejen. Det tager noget tid at køre på vejen, men så derfor synes jeg, det er praktisk at købe alt det, der ligger rundt om gården. Men hvis man gerne vil se, at vi kører lidt ud på vejen, og så kunne det godt blive dem her op i stedet for. Selvom mark nummer 28, der er der ikke rigtig... Jo, den der... Det kan jeg ikke lige se, hvorfor mark nummer 38. Hvorfor der ikke er nogen... købs de der blå, fordi den der, den må høre til mark nummer 28, den må høre til nummer 27, så er der en her, der hører til nummer 16, nummer 38 er der en på, men i hvert fald så bliver det marker heroppe af omkring vi køber. Så det er til at forstå, enten så køber vi mark omkring gården, eller marker omkring så langt væk som gården, fra gården som muligt, ikke så langt væk som gården som muligt, vel Rose? Det er der ingen, der kan forstå, når du snakker i koder. Og herover var marken ikke ret lige, så jeg tror lige vi kører over og ser, om den ikke er mere lige over i den anden side. Og så fik jeg faktisk at vide af Albert Voller, eller Folder, jeg tror det er udtalelse Voller, at grunden til det lagger, det kunne faktisk godt være fordi, at jeg har alt det møglæggende hjemme på gården.
Det kan godt være det, der var skyld i det. Så. Nu prøver jeg lige at køre herind, og så sætter jeg lige den plov herned. Den mark, den ejer jeg så heller ikke. Den er om meget skæv herovre, den mark. Hvad gør vi? Vi er nødt til at... Det bliver noget værre noget for en medarbejder, det her. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Det gør det. Jeg er nødt til at lave en forager heroppe. Og så skrå derned. Det gør jeg. Ned med ploven, og så kører vi skrå herover. Og så må vi se, om vi kan starte over ved den ene ende, eller om vi skal starte et helt andet sted. Det er lidt dumt at starte inde på midten af marken, men det kunne være, at vi er nødt til at starte i nærheden af midten. Eller ude i den ene side i hvert fald. Lidt inde på marken, for at give ham de bedste arbejdsbetingelser, han kan få. Jeg kan så heller ikke helt forstå, hvorfor den ikke pløjer alt det her sådan så møg ned, faktisk. Noget af det tager den, og noget af det tager den ikke. Så. Nu kan han ikke komme og sige, at han ikke ved, hvad firkant han skal køre ind i hvert fald. Eller hende. Det er jo ikke sikkert, det er en mand. Jeg tror, vi prøver bare at køre op her over langs med. Og så må vi lige selv tage de første par ture. Nu skal jeg lige ind her, så jeg kan se, hvad jeg egentlig laver. Og se, om vi kan lave det lige. Det kan vi ikke, så vi er nok nødt til lige at sætte en GPS på. Og så kommer der så en lille... En lille kile herover, jeg er nødt til at tage bagefter. Det må jeg så gøre. Det er jo ulempen ved at køre på de her marker, som ikke er helt lige. Jeg synes, han pløjer faktisk heller ikke helt efter, hvordan marken var pløjet før. Det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Nu skal vi se, om vi kan få ham sat i gang. Så er det noget med sådan en her, den vender jo bare på en femmer. Og hvis vi så lige kører så tæt på her som overhovedet muligt, inden vi sætter den ned der. Men så ikke, nu prøver jeg. Nu krydser jeg fingre. Jeg må hellere gemme inden. Jamen jeg er lidt af en tøsedreng. Come on. Ja. Det var forkert. Det var selvfølgelig lige nøjagtigt, det der ikke måtte ske. Så, nu fjernede jeg det der sådan AI, som nogle gange står til at hjælpe, men det er jo det, jeg altid bøvler en lille smule med, og hun kører overhovedet heller ikke helt ned i enden. Hun laver jo en forager på størrelse med Holbæk Motorvejen, tror jeg. Måske nu lader jeg lige prøve at se, hvad hun laver, når hun kører ned i den anden. Nu må hun gerne snart vende den plov. Tak skal du have. Fru Friis. Nå, det ser ud til, at det bliver noget af en forår, vi skal have lavet, men... Det er nok fordi, jeg har lavet kanten af marken med min fugle. Ja, nogle gange så skal man, og ej, det ser faktisk godt ud med, at der render jord ind i fælden der. Det er sygt godt lavet. Så, nu må hun gerne fortsætte helt ned til, hvor jeg har kridtet op. Det kunne også have noget med de træer, der gør. Ja, ja. Hvis hun bare ikke fortsætter over på min komark derovre. Det gør hun ikke. Flot, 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 flot. Vi kan lige lade han køre op i den anden ende og se, hvad hun har tænkt sig at gøre deroppe. Nu bliver det spændende. Spændende, spændende, spændende. Jeg tror, der er en lille smule problem med, hvordan mark der den går til. Fordi nu ser det faktisk ud som om, at hun klarer det rigtig godt. Nu skulle jeg jo sådan set have hoppet af i den anden ende. Men det kan være, at jeg kan løbe hurtigere, end hun kan pløje.
Nu er Friis blocked by an object, og ja, og det objekt, det var faktisk mig. Jeg synes, jeg virker som om, jeg render voldsomt langt nede. Det er nok fordi, jeg synker ned i den tyske muld. Sådan. Så er vi afsted. Vi spurter. Ja, sådan siger det, når det går stærkt, når man drejer. Ej, det er bare fis. Jeg snyder bare lidt ved at skrue tiden lidt op. Her er faktisk en af de marker, jeg godt kunne tænke mig at købe. Den ligger lige ude bag ved vores biogasanlæg. Nu skal vi have fundet en USB og en møgspreder. Og så skal jeg ned og have kørt noget møg. Og det kan jo godt virke som om, at skal vi nu køre møg en gang til? Det var da også rigtig træls. Ja, det er det faktisk også. Men vi har meget, og vi er nødt til at begynde at gøde. Men jeg ved, der er faktisk rigtig mange, der har spurgt, om jeg kunne lave noget mere timelapse. Og kunne det ikke være helt sjovt, at jeg laver en timelapse, både på at få læsset og køre ned og sprede ind til den mark, den er færdig. Det vil sige, at det bliver en ret lang timelapse, der kommer til at være. Så derfor kan det godt være, at videoen den bliver lidt længere, end den plejer. Det er jo altid lige svært at sige. Hvorfor bliver min mand ved med at løbe så stærkt? Det skal han da ikke. Det bliver da endnu mere forpustet. Så det tror jeg egentlig, jeg gør. Og så prøver jeg at se, om jeg kan sætte en af de der rigtig gode sange på, som jeg plejer at spille, når jeg laver timelapse. Du selvfølgelig også køre det første læs selv, men nu kørte vi møg hele dagen i går. Og så får vi en super god timelapse i dag, synes jeg. Til dem, der elsker det. Jeg skal lige se, hvor jeg holder allerbedst. Det gør jeg faktisk nok her. Jeg kan faktisk godt lige slukke den der.
Invincible. Så fik vi også spredt møg på mark nummer 11. Yes, sir. Det var fedt. Jeg håber, at... Tosk. Jeg håber, at I nød... timelapsen. Og I kunne lide det musik, der var, selvom det er det, der plejer at være, når jeg laver et eller andet. Jeg er ikke så god til at gå ind og forhente nogle nye sange, men jeg synes, de er super gode, dem der er. Så dem bliver egentlig ved med at bruge, indtil der er nogen, der synes, ej, nu er du nok noget. Nej, Rosu, det er ved at være for gammel. Nu finder du altså snart noget nyt. Men det er... Nu skal vi hjem og sætte den her. Og så skal vi over og holde øje med, hvad hende Friis, hun har kørt og lavet. Fordi jeg synes faktisk, hun fik den mark pløjt ret hurtigt. Og hvis hun sidder derovre og fiser løn af, bare ved at sætte inde i kabysen og kigge på en mark, som ikke er færdig, så kan jeg godt finde på at blive en lille smule træt af det hele. Fordi så kan hun bare slukke og så køre hjem, så hun ikke gider.
Nå, det ser vi, når vi kommer over. Men som jeg sagde, det er altid spændende at se, hvordan det lige former sig, når man starter et nyt map med workers. Det er jo ikke altid lige kloge. Men lad os nu lige håbe, at hun har gjort det rigtig godt herovre. Nu kører vi hen og sætter den her en gang til. Og så skal vi egentlig ikke bruge den lige med det samme igen. Fordi vi er jo nødt til at se, om vi skal købe et par marker mere. Fordi to marker, det er faktisk ikke ret meget. Men det heldige er, at markerne er faktisk heller ikke ret dyre på det map her. Så kan vi slukke og ud og lukke. Og hvis jeg ikke lige hopper ind og slukker det lys her, så er der ikke rigtig noget strøm på, når vi skal bruge den næste gang. Sådan. Ja, over og se, om vi kan få den her låg her lukket. Hop. Sådan. Det tog faktisk også en god indhug i vores møgstak. Så det var dejligt. Og dagen den gik faktisk, kan jeg se. 18.15 blev den. Jeg glemte lige at ændre tiden, så jeg var nødt til lige at sætte den op på 30, og så var jeg nødt til lige at sætte den ned igen, så det ikke blev bælragende mørk, inden vi var færdige. Men jeg tager lige sådan en Usain Bolt-spurt herover for at se, at det her, det vidste vi. Og hvad har vi så? Det ser ud som om, at jorden den faktisk er blevet vendt. Eller i hvert fald det meste af den. Nå. Ja, men det her kileværk herovre, hun har da stemplet ud og kørt hjem. Det var da fint. Det var da super godt. Så kan jeg så begynde at rydde op. Nå, hun har gjort et rigtig godt forsøg faktisk, og det skal hun alligevel have et stort tak for. Og så slap vi jo egentlig selv en lille smule for det. Og så er det nok cirka her, hun er kommet til. Og så er der et eller andet med de her plove her. Når man kører med GPS og så dem, så er der et eller andet sjovt. Så det kan vi lige så godt gøre. Der sidder en kæmpe stor gul GPS ude foran vores nye John Deere R8. Nej, 8370 står der. Nå, så er der i hvert fald nogen, der kan forklare mig, hvorfor den hedder R8, når jeg går ind og køber den. Fordi her står der 8370 RT. R, det er nok for det R, som det også er, hvis det bare er en R8, og T, det er nok for tracks. Men 8370, nå. Vi vil også se, om der er noget lys på sådan en. LED varve har. Og ja, selvfølgelig dumt at køre med rosoblink herinde på marken, men jeg skulle da lige prøve. Så. Det her, det er rigtig godt. Det er det så ikke, når den ikke lige helt kan finde ud af det. Den skal lige stå på auto. Tak for det. Sådan. Og så afsted. Og så tager den ikke alt det møg derude. Den vender faktisk ikke det hele. Nej, det gør den ikke. Det er ikke godt nok det der. Nå, hvad gør vi så? Så må vi lige se, fordi så kan vi trykke, og så kan vi shift course right, nej. Rotate, nej. Vi skal have den gjort mindre, det gør vi her. Det gør vi ikke, nej. Nå. Vi prøver lige en gang til. Og se om jeg ikke lige fik den sat en lille smule længere over. Det tror jeg faktisk er lovende. Og får den ikke det hele med, så skal vi alligevel op pløje om 3 år igen. Ej, det lyder dumt om 3 år. Det er nok den offset, vi lige skal have rådet lidt ved. Det tror jeg, det sagtens kunne blive. Super lækker traktor. Jeg ved, at der kører nogle af dem her i Danmark. Det er ikke lige sikkert, at der kører så mange John Deere, men der kører i hvert fald nogle Challengers. Og så kører der nogle Klas faktisk. Vi har faktisk en Klas kørende lige hernede af, hvor jeg bor.
Det går da bare rigtig godt, det her. Jeg tror ikke, det var så nemt at pløje med sådan en... men det er det. Og det går stærkt, den pløjer. Den kører faktisk stærkt, når den pløjer. Og det her, det er pløjet. Så kan vi jo sådan set godt hæve den. Og køre ned og vende. Hun har alligevel også forsøgt en hel del. Og nu er det, når jeg nu springer over og spor, så kan den nok ikke helt finde ud af det med den. Det kunne den faktisk godt. Det var godt. Så prøver vi lige at smide den her. Sådan. Så skal vi have slukket alt det her lys. Vi skal have slukket vores traktor. Jeg ved ikke, om man kan lukke døren udefra på sådan en her. Det kan man nok ikke. Så man er nødt til at lige gøre sådan der. Så hop ud. Sådan. Klokken den er spisetid, kan jeg se. 18:20. Jeg får skældt ud, når jeg kommer over til tjeneren, eller hende, der nu laver mad, eller ham, der nu laver mad, eller hvad det nu er for noget, der laver mad, når vi nu leger et spil. Fordi der skal man jo gerne være hjemme klokken 18. Fordi hvis det nu er en stor gård, der arbejder en 3-4 kale, så kan hun jo ikke, konen på gården, hun kan jo ikke stå med mad varmt, i, indtil det passer kalene at komme ind og spise. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.